Hey, hvad så YouTube? I dag skal vi have Benne til at spille golf. Han er rigtig god til det. Hvis I ikke kan se den her bold, når vi er langt væk, så er den der. Og hvis der er noget, der larmer, så er det Mille. Men nu går vi lige lidt væk. Så nu zoomer jeg lige ind på bolden, så I kan se, hvor den ligger. Der ligger bolden. Men fanden var det nu, du sagde, jeg skulle holde? Nå. Læg se. Flad røv. Skulder op. Ja, tilbage frem. Og så. Ja. Skal bare slå. Hvor mange procent? Bare 80? Nej, 40%. Okay, jeg starter med 40%. Og her sætter han sig til at skyde. Okay, en lille vildt fag. Okay, det er så kraftigt. No, 40%, not 100%. 40%. So we try again. We just try. Ned knæ, ned røv, med skulderen frem og tilbage. 40%, 50, 50%. We try again. Ja, og undskyld, jeg griner af dem. Oh, fuck. Kæft, hvor er det grimt, mand. Det har været nogle små træningsskud her. Og så kommer den. Han skød den afsted. Woo! Hej Mille. Kom så. Ja. Det er idiot. Men senere i dag, der kommer der noget trampolin-sjov. Og noget fodbold. Og noget... Se senere Danmark. Hej. Vi ses på YouTube.